Hej og velkommen tilbage til en ny video. Hvis nu at I gerne vil have en outro, som jeg laver, så skal jeg lige tænke på, hvordan jeg skal lige vise jer, hvordan det er, man sådan putter sådan sin video ind, fordi jeg laver bare sådan en firkant, så I lige ved, hvor der er, I skal sådan putte jeres video ind. Så I skal downloade noget, som der hedder Microsoft Expansion Encoder 4. Jeg har linket i nede i ikke kommentarerne, nede i description. Og der, ja, okay, nu er vi inde. Så det du skal gøre, prøv at se, hvis jeg går ind her, og så import, så jeg trykker der, så se, det er min outro, så skal du bare vælge din video, du kan finde den her et eller andet sted, eller hvor du vil. Så ja, så se, nu tager jeg bare min outro. Så hvis nu jeg skal have et eller andet her på, se, vent, jeg spiller den lige. Ja, så se, I kan se, at jeg har puttet en video ind her. Jeg skal lige rette det lidt, fordi jeg kan lige se, at jeg har sådan, man lige kan se den der firkant. Så det jeg skal gøre for at få sådan en video ind, du skal trykke her, et overlæg. Så hvis du trykker der, så se, du kan vælge alt muligt, det du gerne vil. Og så, hvis nu du gerne vil have videoer ind, så skal du bare trykke på videoer, og så at den, se hvis jeg tager for eksempel den der nye, hvor jeg fik den der nye mikrofon. Nogle gange skal den lige låte lidt. Se, så kan jeg putte den her ind her. Så den der. Jeg skal lige sætte den sådan ordentligt, ellers vil det se lidt dumt ud, som jeg kan lide færre. Jeg siger bare det. Så når der er tryk play, se. Så kan du se, at den har loadet, og sådan, ja. Og hvis du så kommer til at trykke på den forkerte, så skal du bare trykke herned, og så reset. Sådan går det. Så kan du bare add overlay, og så find den igen. Så det var vist det for den her video. Tak fordi du så med, og ses.